afraid of the dark? Are you scared? Venner, og velkommen til endnu en gang. Så er vi på vej ud og hente Rix. Så det bliver fucking godt. Jeg glæder mig virkelig til at se Rix for en gang skyld. Det bliver spændende. Jeg har ikke set ham før, så det bliver rigtig sjovt at møde ham. Så hæng på, venner. Jeg tror, det bliver fucking godt. Jeg glæder mig også til at tage Rix med ud en tur. Jeg håber, han er frisk på lidt at være. Så det hele ikke er forgæves. Om ikke andet, så får vi i hvert fald lov til at møde den flotte fyr. Så hæng i det ude. Hold den stiv. Pas på jer selv. Vi ses, venner. Hvad så, venner, og velkommen til. Nu er vi, har vi kraftigt med hentet Rix motherfucker, så det bliver fucking godt. Klokken den er 9:45, og der er ikke en sol eller en skid, så det er som det plejer at være. Luksus, det er ved at være tæt på at være mørkt, så vi glæder os til, at vi kan få lov til at bruge lygterne. Rix, du sidder og smiler og har det fantastisk. Man skulle tro, at han lige var kommet fra arbejde næsten. Han er sceneskræk. Han er sceneskræk. Det skal der også være plads til. Så håber jeg, at vi oplever lidt spændende ting, og der sker noget lyd og den mærkelige ting og sager, som vi ikke kan forklare. Det kan vi godt lide. Så jeg synes, hvis vi tager den derfra, så ses vi bare, når vi lander. Adios amigos. Adios. Jamen, det er jo hyggeligt det her, mand. Velkommen til alle sammen. Så er vi et sted i Jylland, sammen med Rix Baby her. Og vi skal ud og finde et hus, som skulle ligge herude i skoven. Så det er vi virkelig spændt på. Så jeg... Lad os komme i gang, eller lad os få kørt det. Hvad siger du til det, Rix? Hvordan har du det? Ja, helvede det. Du har det af helvede til. Sindssygt, vi er langt væk fra alting, mand. Vi er langt ude, ikke? Du kan ikke tænke sig helt. Lad os vente her, så vi kan se, hvad vi laver. Du kan se, der er bilspor her, ikke? Ja, fanden, jeg laver nok drak. Det er der noget der. Skal du ikke holde det her? Vi holder den, så skal jeg. Jeg er bare sådan her. Sådan der. Så står du sgu bare en gammel traktor, du. Der ligger både her, alt muligt, Rix. Prøv at se. Hvad fanden er det her? Hvor griner han. Nu har vi lige set Danmarks største rådighed. Danmarks største rovdyr. Danmarks største rovdyr. Ja, det er rigtigt, vi har lige set en, ja. Den ser ikke engang en have ud. Det er ikke ud til at være nogen, det er bare faldet sammen. Det er bare faldet sammen, ja. Tror jeg ikke, der er nogen, der har været her. Prøv at se. Nogle vilde ting, der står her, hva'? Altså en familie, der boede her i 300 år. Præcis. Båd og sådan noget. Prøv at se. Det er sådan en gammel... Du kan godt være lidt sygt, om der er et hus derinde, ikke? Hvor det er det? Ja. Det er sådan en voksen her. Det er det lille, der skur, der lå lige ude foran huset. Det er jo gammelt, det er. Ja, det er sygt. Hvorfor ikke være nogen, der ser det? Jeg vil sige, jeg synes, det er spændende i hvert fald. Det er for spændende. Er det for spændende? Oh my god. Åh, så fanden. Er du dum, mand. Den slår lige på noget løse. Er du dum? Jeg troede seriøst lige, det var ude fra skoven af. Et kort sekund. Nej, vi skal længere ind nu. Der er et godt stykke derind. What?
Hvad er det derovre? Det er bare blomster, ikke? Jo. Men det kan godt være svært at se, fordi de fleste af stederne er groet ind. Hold kæft, det er jo ikke det her, mand. Hvordan har du det lige på en skala fra 1 til 10? Helvede til! Er du sindssygt, hvor er det dumt, det her. Og jeg har glemt min sko på støvler. Dude. Står derinde. Jeg går fucker helvede ikke derinde. Er du så... Hvor er det sygt, det her. Kom. Hvor er det der, det er der. Tror du, vi skal gå ind der, eller vi skal gå hernede? Jeg skal løbe tilbage lige. Vi skal bare holde os sammen. Det er det. Der. Kig til venstre. Der er fucking to. We hit the jackpot. Er du klar, Rex? Nej, det her det er fucking amerikansk lyset om igen. Prøv lige at se det der. Det der, det tager vi bagefter. Skal vi tage en ting engang? Du kan altid bare holde mig i det øverste her bagpå, Rex. Ja. Jeg hører det gunk. Dog. Jeg ved ikke, hvor nar, men jeg går altså ikke derovre. Det er sindssygt. Du bliver nødt til at hjælpe mig her, Rex. Du sagde, du ville give mig noget godt. Det får du lov til nu. Vi skal ind her. Ja, du er sindssygt, mand. Kom nu ind. Tattoo, hvorfor ligger det her? Jeg ved det ikke. Men kom nu, vi tager det bagefter. Ja, ja. Fokus. Er det en klassiker? Men jeg tænkte lige på den her. Kan du ikke lige prøve at falde den her? Hvor når den fra? 91. 91. Sygt nok. Det er lidt matrakt, at det sidder selv mod til, at vi har farvet den kommet afsted. Ja, lige så så det godt, ikke? Ja, det dunker kraftigt. Skulle du lige kigge under sofaen? Ja, du var aldrig ved de to. Hvad mand? Seriøst? Det er et fedt sted, det her. Pas på hovedet. Træk til rette og alt muligt. Igen? Ja, træk til ret. Så er der lige nogle kæder der.
skal ind til venstre, Rex. Måske her. Derop? Ja. Oh my fucking god. Ej. Skal jeg gå først, eller hvad? Prøv lige at se, det er kæder, det lort der deroppe. Kæder? Kæder. Du går med, ikke? Jo. Jeg kan ikke stå han alene, mand. Nej, det er næsten det værste. Det er altid bag, som han er med først. Præcis. Der går planter heroppe. Fuck, hvor sæt det syre ud. Prøv at se en lille dør, der har været her. Jeg tror ikke, vi skal gå herop. Hvad tænker du? Babelstårn eller det vilde vesten? Vi tager det hele. Seriøst, fandme bøger. Det er bare gået stærkt, når jeg kommer med herfra. Jeg svæver. Og næste gang, så tog vi det store hus. Ej, det var synd, når vi kørte helt derude, ikke? Se det her. Ja, så sygt ud, ikke? Når ånderne danser. Står der det? Og så er der bræt. Ej, hvor jeg gider det godt. Jeg kan lige på korpebukser der. Det er legit sygt sted. Det er bare mig. Oh my god. Ved du, hvad der fangede min øje til at starte med? Det der nede. Hvad er det, der fucking vinde ovenpå der? Det er også for syret. Det er et sygt sted, det her. Der ligger også noget derinde. Åh, prøv at se det hus der, hvor stort det er. Stor i landskind med en tøbbenmester. Det ligger også mørtel der. De opgiver der. Ej, kraftigt, det er der over, det gør ikke mere. Kan du? Du bliver næsten drevet derovre, kan du ikke mærke det? Nej, jeg bliver drevet væk. Men det der er derude. Er det lys der også, Østbro? Er vi ikke enige om, det ser sådan noget? Jo, jeg tror det er også det. Det er helt rødt, når man lyser på det, men når man lyser væk. Det lyser ikke. Fuck, hvor sygt. Hold kæft, de er store. Hvad fanden foregår der, mand? Må lige se med vælvinger lige. Skal det ikke være almindeligt hus, det der? Pæse min bukse. Jeg er klar til at flytte dig, hvis jeg kommer, fordi
lidt om... Hvor kommer du hen? Ej, lige stoppe op i en døråbning. Floor seems legit. Hvad står der rigtigt? Ja, men det der, det er for sindssygt. Jeg er 100% der er et eller andet galt her. Er der noget galt her? Prøv at sætte den væk der. Medicinflaske, sådan noget jern. Let at synke jernpræparat, ikke tilsæt farver. What the fuck? Jeg har aldrig set farver. Har du det? Det er en tidsmaskine. Der er en fucking en seng af halm, dude. Seriøst? Er det noget, du laver nu? What? Hørte du også det? Yes. Hvad fuck var det? Det var sådan en brumme. Ja, nogle knorren hed. Lad os komme her. Vi ikke står derude. Ja, det går videre i det her. Er du med? Du var rød der, noget her. Ja, der er også en kæmpe kælder her. Hørte du det? Ja. Pisse nedtur over det her. Kom, vi skal videre. Vi skal ikke den vej. Der er sådan en kælder herinde. Det gider jeg simpelthen ikke. Kom om, bror. Der er en kiste her, seriøst. En hvad? En kiste. Seriøst, fuck alle de andre ture, der er på det her 4%. Mener du det, Riks? Synes, I smakker det her der? Altså, nu skal jeg fortælle dig... Er lygten noget dårligt nok lyser lige nu? Den anden lygte her. Hvad det går? Ja, jeg tænker, vi gør noget. Kan vi holde den her?
du skal filme nu, er det til. Ej, den lyd der. Hvad er det, vi laver, mand? Altså, det er for sindssygt, det her. Gå for spritfabrikken midt i Aalborg til at komme ud her. Hvis du filmer. What? Jeg er live. Nu? Ja. Så bliver vi et. Jeg giver dig 500 kroner for at kravle dig ind, det er det. Gør du det? Det er en aftale. Du gør det. Hvor er det sindssygt. Det er et kæmpe hus, det her. Hvad sker der? Det er mega stort. Hvor mange kvadratmeter tror du på? Med over? What the f... Og det fortsætter. I nok i Danmarks mest creepy udstue. What the fuck? Skal der have lys på, når vi bliver et? Så er det fucking forkert stik. Så, nu lyser du op. Skal vi kravle herinde for 500, siger du? Nej. Du går over på. Det kommer stadig. Åh, hvor sæt det er sygt ud. Er du klar? Ingen vand. Vi kan gå om. Vi der ud og kigge, mand. Vi kan gå om på der. Vi går herud først. Udestuen først. Okay. Der står ting i køleskabet. Plantevejledning. Hvad er nogle mærkelige ting? Prøv at se den her. Det er sådan, at man kan få den over den uvindelig. Hvad fanden er det? Hå? Sådan en gammel sprødhest. Og det er som glubanger nede. Prøv lige at sige lidt detaljer, mand. Det er for sygt lavet, det her. Virkelig flot. Står på bukke. Du er fornæret af sådan noget her. Spørgsmål med, hvad der er sket, ikke? Det ser ud som om det går stærkt i hvert fald. Ej, what the fuck er det godt? Hey. Kan man lige gå ud og tage haven her? Sådan, du ved, der skal lige nogle ting, man træder på. NB Slimming, ja, det må vi lige undersøge. Hvad var det? Nu blev du ved med... Nå, så okay, så er det bare mig. Dansk Konventionens Leksikon. Klar til jeg ikke her.
Hvad? Byggefaglig. Nej. Her. 1843. Tror du det? Nå ja. Eller færdig tredje. Ja. Det er sådan en gammel lort, det her. Jamen lad os da gå oven på det, det. Synes du ikke? Nej, det synes jeg ikke. Hvorfor? Men det skal ikke være. Hvad er der galt med ovenpå? Jeg har bare set det vindue deroppe, mand. Ja. Det skal du også gøre, for at kigge på, hvad vi går på. Wow. Badeværelse her. Det er jo kæft, det er stor, mand. Prøv at se det badeværelse her. Det har været sindssygt en gang. Vi prøver at kigge her. Rex? Du fatter ikke det her. Vil du mig med at gå op til? Hå? Hvad? Du kommer op og går på en bakke. Hvor, ja. Ja, bak. Ja, det er en million. Jeg tænker så om, hvor vi går her, tror jeg. Det er mega stort. Jeg sagde, at jeg har nyhedpatter helt om i nakken. Skal vi... Var der mere nede under? Hyperventilerer, ikke? Eller? Jo, vi var nede tur på det her. Det skal nok gå alt sammen. Prøv at se, hvor er den. Sygt godt. Hvad er fucking hul? Jeg ved, om der er en eller anden hulebord, der boede herude i det her kæmpe hus. Din bandit.
Det er lidt pas på, hvad træder her. Den der med den tvæl. Det har aldrig nogen til at sige sådan noget byggeværk. Det var mig. Hold kæft, han har det store hul der, mand. Meget. Meget. Men hvad sker der, før man kommer op bag her? Det så det jo også der i stuen, der gik med rullet. Træ også. Man kan vide, om hvis man så fortsætter op her, man så finder et eller andet. Do you feel me? Hvordan har oplevelsen været indtil videre? Så far, Rix. Oh my god, alle de andre videoer, du laver, det er slet ikke... Det er ingenting. Nej, det her er sindssygt. Det her er real little, der er et eller andet galt her. Var det lyd der til at starte med? What the... Når det er sådan, at man stopper op. Vi kan lige prøve at holde et minut stille her. Er du sindssyg, mand? Jeg føler seriøst, der var noget, der var ved mine ben. Det var så godt, du tændte, du sagde, ikke? Kan jeg godt være? Vil du se? Det er i hvert fald fedt lavet. Ikke høre radio og køre bil, hvis ikke disse erobringer havde fundet sted. Men disse erobringstakter og de dermed følgende moderne tekniske fremskridt, som er de to vigtigste forudsætninger i kristendom og kultur. Kan jeg lige lov til at åbne den der, Alex? Hvad fuck er det der? Er det noget af huset, eller? Det er sådan et kæmpe skab. Det der heste eller andet. Prøv at se blandt andet, ikke? Det er flot. Det er fucking creepy, man. Kan vi komme derhen? Nej. Nej? Kan vi? Jo. Ja, det er det, jeg har. Der er faktisk en etage mere. Jamen, vi kan gå op på den. Han der lyser derinde nu. Der skinner det. Nej, det er nok et eller andet. Piece of metal.
Det er i hvert fald et syret sted, det her. Hvad er det lige for sindssygt, det her? Det er noget, der har efterladt sådan her. Det er jo ikke helt almindeligt hus. Jamen, det er det. Det her, lige herinde, der ligger et eller andet. Lige fremme her. Jeg stusser på. Der er et bord. Der står også et eller andet derude. Er det en gravsten, der står der, dude? Jeg spørger dig. Hva? Står den oppe på din side? Nej. Der er sådan gravet huller ind her. Det er bare sjovt, der lige er en bakke her, forstår du, hvad jeg mener? Det er chok, når jeg fik det her, mand. Fucking god. Jeg fik cykel, når jeg var der. Så fik jeg det kribbet helt op og ned af mig. Ej, hvor går det? Og du... Hvad er det, du vil have i ånden, Rik? Ja. Så var det en gang, du lige skulle hoppe der. Du var lige trukken. Åh, oh, hvor er det godt. Fuck, hvor sygt. Og så nu der er stearinlys op i øverste vindue deroppe, ikke? Jo, det er præcis. Jamen, tak for den del, så sover jeg ikke i 3 uger. Det var en fornøjelse. Var det ikke meget? Er du ikke ret overrasket? Når du kigger videomateriale igennem, så vil vi ikke være alene. Nej, sådan er det altid jo. Hvad sker der for med tog til noget her? Det er spændende. Hvordan har din oplevelse været med Urban Exploration? Han har været lort. Han har været lort? Nej, virkelig. Det er det. Jeg kan ikke sige noget godt om det her. Det er for meget. Alt for meget. Jeg er en gammel mand, det kan jeg ikke endnu med at gå til. Det er, at du har hoppet, og det værste var det brøl, der vi kom. Ja, vi var enige om, der var et eller andet lyd i hvert fald, som vi ikke var helt normalt. Men sådan er det altid. Jeg troede, det var fucking juletræs. Markus, jeg bruger det, så ligger der sådan noget lort her. Det er overrasket over, hvad man finder. Men det er jo også fedt. Når jeg kommer hoved i morgen tidlig, så er der ikke noget. Nej, det er heller væk i morgen. Sådan er det altid. Nu håber vi, at bilen stadig er der. Ja, hvad er det for det lort at sige? Det kunne bare være sindssygt. Så skal du se en eksplotivit som kickpæl. Så løber du bare hjemme. Ej, den jeg kan se den. That's right there, man. Det var noget next level shit. Det her, det var sindssygt. Det er noget, vi ikke har prøvet før. Det var et sted i Jylland. Mega fucking spændende, som ligger ude i fucking ingenting. Fucking uhyggeligt, mand. Og man bliver overrasket over, hvor fucking nøjeren det er. Hvad sker der? Hvor dumme er vi her? men jeg er overbevist om, at vi kommer ind som, og hjem som nye mennesker igen, ikke? Næste tur. Du er kun ham der. Tak for den gang, vi ses.
Klar. Nej, det er det.